Så er der jo et spørgsmål her også. Kan man blive hypnotiseret til at huske en tåget brændert? Så kan man ligesom lægge puslespillet ved hjælp af en hypnotisør, ikke? Det vil være meget spændende at finde ud af, faktisk. Ja. Har du prøvet en tåget brændert, Adam? Du ikke kunne huske senere? Nej, det har jeg da i hvert fald ikke. Det har du ikke? Det Nej. har jeg ikke. Nej. Nej, har jeg ikke. Sådan en type du slet ikke, vel? Optagen her med Primal Scream. Vi er i gang med at åbne brevkassen, og der er temmelig mange forrygende spørgsmål. Så har vi nævnt lidt før. Kan man blive hypnotiseret til at huske en tåget brændert? Det er maleren, der spørger i disse festtider, ikke? Og det skal vi da lige have fundet ud af. Det synes jeg. Martin Søndergaard, velkommen til programmet. Tak. Du har jo hypnosefirmaet Bryd Koden. Det er korrekt. Nørrebro i København. Hvad siger du umiddelbart til det her spørgsmål? Jeg vil sige rigtig meget muligt, fordi sindet er jo ganske fantastisk og kan hjælpe en til at huske fortiden ret radikalt og meget livligt, hvis man er i den rette stemning. Hvordan? Og det kunne være hypnose for eksempel. Det kræver så, kan man sige, en vis dybde af hypnose for at opleve tingene meget livligt og en gang til, så man ikke bare har en idé om, man oplever det eller synes det, men man faktisk føler og mærker de samme ting, som første gang man oplevede det. Okay. Det man kalder regression. Så det er ikke noget, du lige kunne ordne her over radioen hurtigt? Det vil være meget ambitiøst og useriøst, så det kan jeg ikke. Men okay. Det kunne være sjovt at kunne det. Men jeg er i hvert fald ikke lige viden om, hvordan man gør det. Men hvis nu man har de her sorte huller, ja. Som nogle mennesker jo har og får, når de eller når vi har drukket tæt, ikke, som det hedder. Jo. Og man vågner op og tænker, der er lige et par... hvad var det lige, der skete og sådan noget, ikke? Jo. Hvad kan så lade sig gøre, mener du? Jamen, der kan jo være en psykologisk grund til, at man ikke vil huske det. Det kan være, at man har lavet noget rigtig, rigtig pinligt, og så har man det faktisk fint med, at det kun er underbevidstheden, der ved, hvad der virkelig foregik. Så det er noget, hjernen lidt gør med vilje, eller hvad? Ja. Okay, det er meget smart. Der kan være hypnosesituationer, hvor at folk er inde og få fjernet et problem, og så siger de, at de ikke lige kan huske bevidst, hvad der foregik, og så spørger jeg dem, kunne du tænke dig at vide det, og så siger de nej. Fordi de ved det et eller andet sted underbevidst, og der er en grund til, at de har blokket det ud af bevidstheden. Ja. Hvad med, nu spurgte Sara før, om det var noget, vi kunne ordne via radioen og sådan noget, men der skal graves lidt dybere, siger du, ikke? Men man skal være den rigtige stemning, kan man sige, og have lyst til det også. Jeg går ud fra, at der er en masse af jeres lytter, der sidder og kører bil, eller er på arbejde, eller andre ting, så det vil ikke være så gavnligt, at de lige pludselig kom tilbage i en eller anden druksituation, hvor de havde oplevet et eller andet. Nej, det er klart. Nej, det skal vi ikke... det vil vi ikke have. Det skal vi ikke råde med, men hvad kan så lade sig gøre sådan nu og her? Det her ting, man kunne gøre, det var, at man kunne lave en god julehypnose, og lade folk blive påvirket af hvad kan man sige, stemning omkring julen og gode følelser omkring det. Hvordan skal det foregå? Ja, jeg er også helt en god julehypnose. Ja, simpelthen. Så man kommer i den rette stemning og spreder stemningen, når man møder andre mennesker. Hvad skal vi gøre? Jamen, man skal for det første tillade sig selv at være åben for at blive påvirket af de her ord og de her følelser, som det bringer en, når jeg siger de her ting om et øjeblik. Skal vi slukke al baggrundsmusik? Det gør ikke spor. Okay. Det er sådan set fint nok. Men det er bare vigtigt, at man er åben, og hvis man har mulighed for det, så kan man jo åbne sine hænder op mod himlen, så man har et dejligt åbent kropssprog og kan tage imod de ting, der sker. Og man kan lade sig påvirke af det med åbne som med lukkede øjne. Det er helt op til en selv. Adam, kom så op med armen. Ja. Så nu er vi klar. Hele holdet sidder med hænderne i vejret nu. Helt klar. Okay, men så går vi i gang. Du lytter til radioen, og hvor du end er, kan du lade dig påvirke af hypnosen. Tag en dyb indånding. Hold den i 3 sekunder, og når du ånder ud, tillader du dig selv at blive afslappet. Du har nu lukket eller åbne øjne, og indstiller dit underbevidste sind, dine følelser, på at blive påvirket af positive ord og tanker om julestemning. Forestil dig nu ting, som får dig i god julestemning. Farven rød, julehjerter, nisser, maden, familien, børn, der glæder sig. Om jeg har nævnt det, du tænker på, ved jeg ikke. Hvad end du tænker på, er det helt rigtige lige for dig. Forestil dig nu en god juleaften, som er god lige for dig.
skyggen. De rigtige ting sker og opleves, som du ønsker dem. Måske du er meget spændt på reaktionen, når ønskegaven bliver pakket op. Hvad må du får af positive overraskelser? En positiv følelse og forventning begynder lige så stille at fylde dig nu. Tillad dig selv at mærke denne følelse, og lad den nu blive større og stærkere, og forestil dig, at den nu vokser sig endnu større for hvert ord, jeg siger. Måske denne positive følelse og forventning er startet eller starter i din mave og bærer sig op til brystet. Forestil dig, at følelsen bliver helt lys og hvid og stiger op over dit hoved, ligesom stråler. Denne følelse bliver stærkere og kraftigere for hver dag, der går i december, og bliver allerstørst og allermest lys den 24. december. Når du møder mennesker på din vej, vil det hvide lys stråle over dit hoved, og du vil, uden du tænker over det, påvirke folk med god, varm julestemning. Du vil gøre det, som julen handler om, i lyset og varmen videre. Med denne julehypnose bliver bedre og bedre for hver dag, der går, også om natten, når det bevidste sind sover. Du ønskes en god og lys jul af Martin Søndergaard. Tak for det, Martin, og glædelig jul lige over. Jamen, mange tak. Kan I have en rigtig god jul derinde? Tak. Tak.